Du lytter til Socialpædagogernes podcast. Siden 2012 er der sket seks drab i socialpsykiatrien. Det seneste dagen før nytårsaften 2020, hvor en 29-årig socialpædagog blev slået ihjel på et bosted i Forvejle. Siden er det strømmet ind med vidnesbyrd fra socialpædagoger. De fortæller om en stadig mere presset socialpsykiatri, hvor borgerne bliver dårligere og dårligere, og hvor sikkerheden og rammerne for at udføre socialpædagogisk arbejde ikke er, som de burde være. Vi bliver verbalt, talt meget grimt til. Der bliver råbt og skrejen af os. Så vi er blevet lidt herre. Det er vi blevet, ja. Vi har sat nogle forestillinger op, men nogle gange så bliver de bare ikke overholdt, og hvad fanden skal man stille op på det? Dette er den første af to episoder, med socialpædagogers fortællinger fra deres hverdag i socialpsykiatrien. Men vi tager dig også med på det socialpsykiatriske bosted Lindevang, hvor en voldsom episode blev en øjenåbner i arbejdet med at forebygge vold og konflikter til gavn for både beboere og personale. Rigtig god fornøjelse. Vi begynder en aften i 2013. Der er fest på bostedet Lindevang i Helsingør. Nogen havde nok haft nogle undringer eller nogle iagtagelser, men de fleste af os, må, jeg sige, vi tænkte, at det her var der en ualmindelig ung, sød og vældig fyr. Og så havde han desværre bare en anden side. Jamen det, der præcis var der sket, det var, at vi havde holdt en fest her, og at på det tidspunkt måtte beboerne gerne drikke alkohol til festerne. Vi må ikke drikke alkohol til dagligt, men beboerne måtte godt i forbindelse med fester. Og der var heller ikke sådan en rigtig begrænsning på det. Vi snakkede rigtig meget om adfærd, og vi havde ikke været gode nok til at få et talesat af ham, den der sådan unge fyr, at han rent faktisk var beruset og han allerede på, i løbet af aftenen havde haft en adfærd, som, som måske godt kunne være der, hvor man kunne blive lidt utryg ved ham. Men det var ikke blevet talsat. Det her er Janette Lindberg. Hun er socialpædagog og tillidsrepræsentant på bostedet Lindevang. Og i episoden, som du fik den første fli af her, vender vi tilbage til, for den skulle ende med at få stor betydning for arbejdet med forebyggelse og sikkerhed Godt 10 km uden for Vejle, i byen Børkop, ligger bostedet Syrenparken. Jeg hedder Rasmus Dam, og jeg er pædagog og arbejder på Syrenparken, som er et socialpsykiatrisk botilbud. Altså, jeg er inden for regionen, og, regionen kan man sige er sidste led i, at hvis kommunen ikke kan finde nogen steder, så kan I komme herud til regionen. Så vi har nogle af dem, der er hårdest ramt af psykiske lidelser, her på Sorenparken. Jeg elsker mit arbejde. Jeg synes faktisk, det er en fantastisk arbejdsplads. Det er en rigtig stor arbejdsplads. Men som pædagog, så kan jeg da godt savne, at jeg kan bringe min faglighed mere i spil. Rasmus taler med en enorm ro og ømhed, når han beskriver hverdagen på Sjørenparken og de mennesker, der bor der. Hans grundindstilling er, at beboerne gør deres bedste med de muligheder, de nogle gang har. Der er ingen mennesker, der som udgangspunkt er farlige, men du kan jo godt blive det i en situation, hvor borgeren bliver så presset, at de ikke kan se nogen anden udvej end at være udadgærende. Det kan i form af at kaste med ting, slå eller spark, spyt og direkte overfald. Det er et sted, hvis, som arbejdstilsynet vil sige, der er høje følelsesmæssige krav herude. Altså i vores jobansøgninger, så tror jeg også, vi skriver, at man skal være robust god gammeldags robust for at arbejde i socialpsykiatrien, og der har ved os. Robusthed og høje følelsesmæssige krav kommer nemt til at lyde som buzzwords. Så hvad betyder det mere præcist, når man arbejder på et socialpsykiatrisk bosted? De kan føle enorm svigt og frustration over deres kontaktpersoner. De kan, man kan ende med at blive råbt af, man kan ende med, at øh, nu, nu bliver de suicidal, øh, nu, øh, altså hele tiden have en følelse af, at, at mig som pædagog i mit virke ude i socialpsykiatrien, når jeg arbejder med den her person, så hver eneste lille skridt, jeg tager, det kan have en kæmpe påvirkning på hendes eller hans humør, uh, og måske i den negative retning, så de bliver suicidal. Altså det er et enormt ansvar og pres, man kan føle på sig. Hvis du for eksempel har med en anden gruppe at gøre der med paranoia eller angst, og den her paranoia, den kan være rigtig svær at komme ud af, hvis ikke helt umuligt. Øhm, og det kan være alt overskyggende for, for samarbejdet. Hvis det er, at de, de ikke føler, at de får hjælp, eller de ikke, de ikke er rigtigt medicineret, så de har noget ro i deres hverdag og noget overblik, jamen, så kan det også gå hen og blive sådan, at de bliver meget uagerende, verbal. Altså, de bliver sure på omverdenen, fordi kan du da for fanden ikke forstå, hvor dårligt det står til, og folk er efter mig. Ikke? Øhm, så de højfølelsesmæssige krav der kan være, at du bliver, øh, får en verbal overfusning. Der bliver kastet ting efter dig, fordi de er sikre på, at du kommer for at gøre dem fortræde, når du kommer og banker på. For Rasmus er det et grundvilkår, når man arbejder med meget sårbare og syge borgere. Problemet for ham opstår, når rammerne og forholdene for ham og hans kollegaer ikke er gode nok. Ud af det så ligner det jo, at tingene er, som de skal være, for eksempel på Surenparken. Men derfor så kunne jeg godt tænke mig, at... at der er blevet givet, aflagt flere kræfter til til vores arbejde, fordi det, altså jeg står med enormt meget ansvar i hverdagen. Jeg skal snakke med en de mange samarbejdspartnere hver eneste dag. Øhm, samtidig med at jeg skal få hjælp borgernes øh, dagligdag til at fungere. Øhm, jeg tænker helt sikkert, at jeg har for travlt til at kunne løfte det op på et fagligt niveau, som jeg gerne vil have det. Mit navn er Torben simmer. Jeg er socialpædagog uddannet i 2007. Har arbejdet i socialpsykiatrien siden. Jeg er nu efter veje ansat i det, der hedder Sande i Vejle Kommune. Og har været ansat der de sidste 10 år. Den ydelse, vi leverer, bliver sådan set ringere og ringere, fordi at rammerne til det bliver mindre og mindre. Og de mennesker, der kommer hos os i dag, er væsentligt dårligere, end det var for 10 år siden. Så derfor er det, det, er enormt svært at hjælpe mennesker i de rammer, de tilbydes. De første otte år i jobbet var Torben Schirmers arbejdsplads i et botilbud, hvor borgerne havde deres hjem og dagligdag. Nu er der kun få faste pladser på stedet. I dag er der primært tale om et akut tilbud, hvor borgerne kun kan være i få dage, inden de skal tilbage i eget hjem. Og hvordan kan du mærke, at de har det dårligere de mennesker, som I øh, er sat til at hjælpe og støtte op om? Det kan vi jo blandt andet se ved, at de kommer hyppigere og hyppigere forbi os i en kortere periode. Og at det er de samme og de samme problemer, de kommer med. Vi skal ikke længere tilbage til november 2020 for at finde den seneste alvorlige hændelse. Hun har i længere periode været, været meget aggressiv, sur og gal, og hendes personale har, har i hvert fald prøvet på rigtig mange gange at komme i dialog med psykiatrisk afdeling, fordi at, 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 der var så meget baggrund bagved, at de syntes, at hun skulle have noget hjælp, og have noget mere hjælp, end det vi kan tilbyde. Hun kom også på psykiatrisk afdeling, men kom hjem igen. Og det, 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 det har de prøvet rigtig meget. Og det resulterer jo også i, at hun på et et, et tidspunkt bliver så sur og aggressiv og, og, og utilfreds med, med, med systemet, at hun, at hun vælger at angribe en anden borger. Den pågældende aften vælger hun at, at have en kniv i sin hånd, og hun vælger så at stikke en anden medborger ind i siden med kniven. Han overlever. Han har selvfølgelig nogle, nogle traumer med sig af det, men, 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 men han overlever situationen. Og noget af det, som det resulterer i, det er jo en forfærdelig utryghed blandt de mennesker, der bor der, blandt de ansatte. Og de episoder, de kommer bare oftere og oftere og det er forfærdeligt, og når man råber og skriger om at få noget hjælp, og man ikke bliver hørt af, af systemet og dem, der, der skal hjælpe os. Vi snakker jo en del om, hvordan det er, vi, vi griber situationerne an, og hvordan det er, vi, vi kan hjælpe hinanden. Og man må jo også sige, at, at, at sådan lige i dagene efter, der var man også mere, sådan, der var man mere fulde sig to og to, når man, når man nu gik rundt og sådan noget. Ikke? Så man, man bliver mere jeg vil ikke kalde det jo. angst vil jeg ikke kalde men, man, man, bliver sådan, man, man skal lige sikre sig selv lidt mere i en periode i hvert fald. Ikke? Lidt mere frygtsom måske, eller? Ja, for vi ved ikke, hvad der, er, der venter os bag dørene, vel? Tilbage på Lindevang er man brudt op efter en hyggelig og festlig aften. Personalet har ikke lagt mærke til, af den yngre mandlige beboer er blevet beruset. Og han allerede på i løbet af aftenen havde haft en adfærd, som, øh, som måske godt kunne være der, hvor man kunne blive lidt utryg ved ham. Og det der så sker, det er jo, at efter festen, så øh, bliver der ryddet op og alt muligt, og folk går hjem, og så er der overladt til nattevagterne. Og den her sådan beboer, han er jo så både alkohol påvirket og muligvis også noget has. Og opsøgende på en kvindelig beboer vil gerne derind. Og nattevagterne kommer jo så og fortæller ham, at det skal han ikke. Og altså, fuldstændig som lyn for en klar himmel, så springer han på den ene nattevagt. Og det der sker, det er jo, at de er kun to. Og den anden nattevagt skal jo så vælge, om hun skal blive i situationen til kaldt hjælp og, og alle de der sådan overvejelser, man gør men vælger så at ligesom sige, at det bedste, jeg kan gøre pt, det er at tilkalde hjælp, for det her det kan vi simpelthen ikke magte alene. Så hun får tilkaldt politiet, og oplever også at den der frustration og skulle gå fra sin kollega, fordi hun også skal lukke politiet ind i den situation. Jamen, det satser der rigtig meget i os. Altså, det er uden tvivl, og jeg tror, at vi alle sammen tænkte, kunne vi have gjort det her anderledes? Hvordan kunne vi have formidlet de her signaler? Og tænkte rigtig meget over den der vigtigheden i, at man, at man får sagt højt, når der er noget i en adfærd hos en beboer. At lægge mere mærke til de små signaler og sige det videre til kollegaerne, er en af de ting, der har fyldt rigtig meget i arbejdet med at styrke forebyggelsen på Lindevang, og det dykker vi for alvor ned i i næste episode. For både Torben Schirmer og Rasmus Dam bunder deres frustrationer over hverdagen i socialpsykiatrien i følelsen af ikke at kunne hjælpe godt nok. At de mennesker, de skal støtte i dagligdagen, bliver mere og mere syge, og at der ikke er nok personale til at skabe tryghed for ansatte og beboere. Når sådan en episode lige har været, så, så snakker vi rigtig meget om, hvad er det, vi kan gøre anderledes. Vi, vi har et, et enormt gammelt nedslidt alarmsystem som vi er ved at få, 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 nyt og skal starte nyt her til marts måned. Det håber vi selvfølgelig, at, at det fungerer væsentligt bedre end det gamle. Selvfølgelig gør vi det. Men, men jeg oplever jo også, at vi er jo, vi bliver enormt hurtigt vant til, at sådan er tingene. Og så arbejder vi bare videre. Men det lyder jo ikke umiddelbart som det sundeste i verden, tænker jeg. Nej, men øh, vi bliver jo modstandsdygtige over for dem på en eller anden måde. Vi befinder os i et miljø, hvor, er, hvor der ikke er ressourcer til at, at hjælpe borgerne. Vi har heller ikke den fornødende tid til at hjælpe borgerne. Vi har nogle, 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 nogle kasseløsninger, som de skal passe ind i. Og det er den model, der er inden for den kasse, der skal hjælpe dem. Hvis man begynder at se ud af den kasse, så får man at vide, at, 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 at nu overskrider man med, med de beføjelser, man har. Og nu er vi ved at give dem endnu mere, end de rundt har krav på. Og det betyder bare, at vores arbejdsglæde, livsglæde, den bliver dårligere, fordi at, at jeg er uddannet til socialpædagog, fordi jeg har lyst til at hjælpe mennesker. men... Et menneske er jo ikke bare en, der kan puttes ind i en kasse, og så er det der inde i kassen, der kan hjælpe den. Nej, det er i hvert fald relationen til borgerne og til mennesket, allerførst, der skal op og bygges. Det kan være, at der er en børge, der er, der er suicidal en dag, og børge han, øh, han, øh, han vil ikke indlægges, fordi han har alle hans erfaringer med psykiatrien er forfærdelige, men vi kan ikke løfte opgaven i socialpsykiatrien, fordi at nu er børgerne altså begyndt at skære i sig selv og og nu siger han, at han vil hoppe ned øh, i havnen, eller hvad han nu kunne finde på. Og så, øh, kommer, så kommer politiet, eller en ambulance, og henter øh, personer, så kommer de ind i psykiatrien. Og øh, dagen efter, så er de udskrevet igen. Og de har været så suicidale, at... Øh, og er det stadigvæk, når de kommer hjem, for eksempel? Så er der jo ikke noget, der hedder behandling, øh, vel? Jeg har også oplevet, at personaler er blevet overfaldet, og så bliver de udskrevet dagen efter. Eller at en, en, en borger overfalder en anden borger, og så bliver de udskrevet dagen efter. På Syrenparken er man uddannet i lower arousal teknikker, og planen er, at det skal styrkes endnu mere i 2021. Man har også et beredskab for, hvordan de svære situationer skal håndteres og tales igennem. Vi har hinanden, og vi er givet til at give hinanden psykisk førstehjælp. Det har vi action cards til. Derudover har vi også et helt system, såsom defusing og debriefing. Og det virker rigtig godt at kunne få samlet gruppen efter en hændelse, og lige få snakket sådan helt faktuelt, hvad er det, der er sket. Fordi nogle gange, når man står i de her situationer, hvor adrenalin den pumper, så lægger man ikke lige mærke til alle ting. Igen den der med, at når du ikke har roen, så har du ikke overblikket. Øh, så ser du ikke, at du har tre kollegaer i ryggen. Så når du kommer op til defusing og siger, jeg stod i den her situation, og jeg var helt alene, jeg kunne ikke se nogen steder, hvor fanden vej. så kan dem, der også var i situationen, lige fortælle, oh, vi stod altså lige bag dig. Sådan, at, at vi ikke går hjem med en falsk sandhed. ikke. Den der hvad nu tanke den, den er jo øh, forfærdelig. Og det hjælper defusing med senere hen, en dag eller to senere, så er der noget debriefing, øh, som går lidt mere i dybden af hændelsen. Men hvis man vil øge trygheden og sikkerheden i det daglige, så er det nødvendigt med mere personale. Den 29-årige socialpædagog, der ved nytårstid blev stukket ihjel på et busted i Forvejle, var alene på arbejde. Og det har for alvor sat tankerne i gang hos Rasmus Dam. Jeg ser det som superligan herude. Det bliver ikke sværere end ude i socialpsykiatrien. De problematikker, vi har med at gøre her, de skifter vidderligt fra dag til dag. Og det er så kompliceret, at du kan ikke bare kan lave en fast struktur og så møde ind til det samme arbejde. Og de høje følelsesmæssige krav oven i det, hvis det virkelig er Superligaen, og det er et af de steder med de sværeste problemstillinger, jamen så er der også brug for, at vi får hævet det her faglige niveau. Og det ser jeg blandt andet, at vi gør ved at gå to rundt. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi var nok personaler, så vi altid kunne gå to rundt. Øh, fordi hvad, hvad, er det der også, der sker over i borgerens? Altså de har også været ved at navigere i det der, nu kommer der kun en person. Åh, nu er jeg ikke farlig i dag, det var godt. Øh, og nu kommer de to, de, altså de må virkelig nu er jeg rigtig farlig. Ikke? Øhm, jeg vil egentlig gerne have, at der, der, vi, vi får løftet øh, nummeringen, sådan vi ikke kan løbe helt vildt stærkt, når vi vælger at gå to mand ned. Fordi når vi vælger at gå to mand ned, så forsømmer vi jo noget andet. Det er måske et lille opbrug til alle, der arbejder i socialpsykiatrien, at, øh, at, jeg, at jeg ser igen og igen, at der er en gang imellem af personale eller kollegaer, der, der, går på kompromis med deres sikkerhed. Så, det, så en kultur, hvor at man skal være rå og sej, og en robot, der bare kan tåle at blive spyttet på og blive slået. Jeg kan simpelthen ikke sige det. Jeg bliver tosset, hvis jeg ser, at der er nogen, der prøver at til sådan en kultur. Det må der bare ikke være. Men det sker jo alligevel. Også herude på min arbejdsplads en gang imellem, at der er nogen, der tænker, at de behøver ikke en ekstra mand med. På Lindevang arbejder man også på at skabe en kultur, hvor der er plads til at bruge sine følelser som en del af fagligheden. Det fortæller Sari, der er socialpædagog og arbejder som bostøtte. Vi har også en ledelse, som ikke bare ønsker, at vi passer på vores arbejde. De ønsker jo også, at vi har en følsomhed i vores arbejde. Enten bruger man sine følelser, eller også prøver man at lukke af for dem. Hvis man skal bruge sine følelser, så kan man mærke, når man bliver bange. Men man kan også mærke alle de her fine ting, når vi prøver at ramme rigtigt, når vi arbejder med beboerne og sådan. Altså, så, så der ikke kommer sådan en forråelse ind i, så vi... Vi bruger vores følsomhed, og det bliver vi jo nødt til, altså mener jeg, hvis vi skal lave et ordentligt pædagogisk arbejde. Fordi altså, det er jo vores instrument, vores følelser, vores øh, fornemmelser, øh, vores erfaring, øh, det er jo det, det, vi, det, vi har som instrument. Så hvis vi omvendt lukker af og synes, vi skal være superhelte og ikke mærker ret meget, så kan det godt være, at vi tror, at vi er usårlige, men det tror jeg så ikke på. Jeg tror, at vi bliver, bliver stærke, når vi tør mærke os selv i det. Overfaldet i 2013 rystede personalet på Lindevang. Et sted, som ellers altid har haft sikkerhed som en del af sit DNA, fortæller Janette Lindberg. Hvis du spørger os ad, hvis du spørger, så tænker jeg absolut ikke, at vi tog løs på tingene øh, på ingen måde. Jeg tror, vi alle sammen havde en idé om, at vi i den grad var meget godt rustet og tog virkelig hånd om hinanden. Øh, det var jo en wake-up, altså i den grad. Um, der er bare nogle ting, som vi ikke har set, og nogle ting, som vi ikke har reageret på. Um, og det er der, hvor, hvor jeg synes, vi har den aller, aller største opgave. Det er at få et tale sat det, vi ser, og de forandringer. For det er så vigtigt. Um, og jeg synes også, at vi har en forpligtelse over for beboerne. Fordi der er jo ingen, der ønsker, og heller ikke beboerne, at de kommer i de situationer, hvor de bliver nødt til at bruge vold, eller være fysiske, for at, ligesom at få os i tale. Du har lyttet til Socialpædagogernes podcast. Dette var den første af to episoder om hverdagen i socialpsykiatrien. Den næste podcast ligger allerede klar, og her kan du høre mere til Janette og Sari, og hvordan man på Lindevang gik i gang med at forbedre sikkerheden ved at arbejde målrettet med forebyggelse og faglige metoder, og ved at gå procedurer og fysiske rammer igennem med en tætte kamp. Og det har man så fået tænkt ind i, at det skal være sådan at hvor jeg er på hele matrikken, om jeg er nede ved søen, om jeg sidder nede ved shelteren. Alle steder skal man kunne blive hørt. Vil du vide mere om faglighed i socialpsykiatrien, kan du gå på opdagelse i vores faglige univers på sl.dk skråstreg fagligt fokus. Programmerne er produceret af Genlyd Podcast. Mit navn er Mie Brandstrup. Tak fordi du lyttede med.